Emil Hammer, du er tilbage her i Bording IF efter et halvt års fravær. Og på fredag har vi første turneringskamp mod KFA. Hvad har du af forventninger til den kamp? Jeg har jo store forventninger. Nu er jeg kommet tilbage til en klub i en rivende fremgang med nogle unge talenter. Og ja, nogle spillere, der er noget go i. Så klubben vil jo fremad nu i forhold til, da jeg valgte at sige fra så og rejse, så synes jeg, det var på vej nedadgående kurve, og jeg synes ikke rigtig, man troede på tingene, men der er kommet optimisme herude, og folk vil gerne vinde. Så jeg har store forventninger til, at vi kan hive en sejr i hvert fald. Jeg synes, vi har nogle rigtig gode spillere, og der er nogle rigtig stort potentiale i mange af dem. Ja. Hvordan har optakten som træningsmæssigt været til kampen? Men vi har øvet mange af sådan nogle taktiske indgreb, og for eksempel, hvordan vi skal stille os forsvarsmæssigt, og hvordan vi skal spille angrebsmæssigt, og Bo har nogle sindssygt gode idéer, og hvordan han gerne vil have tingene, de skal fungere, og hvordan de skal spilles op. Og det fungerer meget godt. Spillerne ser ud til at tage det til sig og lytte til, hvad det er, han siger. Og ja, der er i hvert fald god stemning omkring det hele. Er der nogle spillere, du har nogle særlige forventninger til? Ja, det har jeg efter dagens træning, hvor Lukas Solheim han, scorede på stort set alt, hvad han rørte ved. Så må jeg sige, at så er der store forventninger til, at han gør det i kampen igen. Så er Jonas Hølmkær, der faktisk løb overraskende hurtigt, og om man så postet som godstog, det er sådan noget andet, men ja, det er dem to, dem vil jeg gerne tænde med fra. Så ja. Det bliver spændende på fredag. På stadion. Det gør det i hvert fald. Tak skal du have, Hammer, og god kamp på fredag. Tak.